Hallo YouTube! Hey YouTube! Det er UL2002 og Artis Robert. Vores helt nye YouTube-kanal. Ja. Og den hedder Ulrik og Artis. Og stjernegæsten, den er August, som hedder i Minecraft Augustus 0888. Ja, jeg kan jo lige sige ham der. Han leftede game, han skulle stille andet. Ja, han skulle, jeg tror han skulle et eller andet gå tur eller et eller andet. Nej, jeg tror han skulle ud og kælke. Ja, i snedet. Og desværre gider jeg ikke at tale om detaljer og alt det der nu. Det kan I få at vide senere, men det er det X-Factor. Her er der så dommerne, og her der kommer man ind, og senere alt det herovre spiller musik, og herovre der går man ud. Og vi ser kun lige, hvordan du kommer ind og ud. Så går du her. Vi skal nok også få nogle flere musikinstrumenter og sådan noget. Og men her, indtil videre har vi lige det der. Her, så kommer man løbende sådan her. Og så kommer man ud her. Og så har jeg lavet lyseffekter, hvor det skulle blinke rundt om bordet og sådan her. Og her, hvis man vil have det skal stoppe, så trykker man på den her knap her. Og det skal være alle tre, der er stoppet. Nej, 2. Skal vi ikke sige det? Jo, 2. Så siger vi 2. Som der skal være stoppet. Så jeg lige ved det. Og det var vel det, vi vil sige. Ses YouTube. Ses.